sjov start på videoen, står ærgerlig i 3 minutter uden at tænde på mikrofonen. Det går jo godt. Nå, men hej alle sammen, og velkommen til den her video, som I nok kan se på thumbnailen. Og titlen bliver et kæmpe gigantisk Zalando haul. Og det er simpelthen fordi, det både har været efterspurgt, og så har I taget så godt imod mit sidste Zalando haul, som jeg har linket i et kort heroppe et sted. Så jeg tænkte, det var på tide at filme et nyt, og det bliver med endnu flere farver, endnu flere af alle mulige forskellige spændende ting. Og jeg har glædet mig så meget til den her pakke kom hjem, så jeg kunne vise jer alt det lækre ting, jeg har bestilt. Og inden vi starter videoen, så vil jeg bare lige se. Husk at abonnere på min kanal, hvis du gør det i forvejen, hvis du godt kan lide at se haul videoer som den her eller andre hyggelige ting. Og så inden jeg prøver tøjet også, så må du også meget gerne skrive i en kommentar nedenunder, hvor du kunne tænke dig at se et haul fra næste gang. For det er altid dejligt med lidt inspiration. Men skal vi ikke bare hop ned i den store pakke, der ligger her. Eller de tre store pakker. Lad os starte med sådan et fint favorit sæt her. Først og fremmest har vi en overdel i størrelse extra small small. Det er fra Pull&Bear og er sådan et ribbet, mega stretchy sæt. Så det var derfor, jeg købte den lille størrelse i den her. Og de her matchende cykel... Jeg slet ikke snakke her til aften. Og de matchende cykel shorts ser sådan her ud. Dem har jeg i en størrelse medium large. Og de ser rigtig, rigtig små ud. Men jeg tænker, der er masser af stretchy, så det burde gå. Det her er sættet på. Og jeg er faktisk ret vild med det. Helt perfekt passer begge ting. Vi kan lige starte med toppen her. Den sidder således. Hvis nu ringlightet ikke lige var så bright et kort øjeblik. Sådan der, så kan I måske bedre fornemme det her rib, der er i. Der er super meget stretch i. Shortsen sidder også helt fint. Jeg vil sige, man skal passe lidt på med hvad for noget undertøj, man tager på indenunder. For jeg føler endda, at man kan se kanten på mine. Men umiddelbart er de gennemsigtige bagpå. Og synes jeg faktisk, at cykelshortsen har en rigtig, rigtig god længde. De er ikke for lange. De er ikke for korte, og de er også bare mega stretchy og behagelige at have på. Og den her brede elastik op for oven suger bare alt ind og giver kroppen en rigtig, rigtig fin figur. Så det her sæt har jeg mega optur over. Indtil videre. Jeg hopper lige fra det ene sæt til det andet. Det her sæt er fra et mærke, der hedder Cotton On. Jeg har taget nederdelen i en størrelse medium, og den er lavet i det her elastiske, stretchy, scrunchel, I don't know how you say it, materiale. Jeg er lidt bange for, at den er lidt kort desværre, men det var også lidt et sats at købe den. Sådan nogle små nederdel er tit for kort til mig, men jeg håber. Til nederdelen kan man så købe sådan en matchende bandeau top. Den har jeg købt i en størrelse small, og den er altså bare lavet i det helt samme materiale, og skal bare henover her, så kryds lige fingre for, at det passer, for det kunne da være et røv cute færdigt. Jeg er så glad lige nu. Det her sæt er så cute, og nederdelen er kort, men den er ikke for kort. Den er faktisk perfekt kort, hvis du spørger mig. Så den tæt hele vejen rundt. Den er selvfølgelig en lille smule kortere bagpå, men jeg er sådan, det her det er lige min grænse, når det kommer til, ja, korte ting bagpå. Så det er så fint, der er masser af stretch i, så man behøver i hvert fald ikke at size op i den. Min eneste ting er bare, at fordi stoffet er sådan lidt tykkere, så fremhæver den måske en lille smule the lower tummy part. Altså det er jo sådan lidt forskelligt, hvad man er comfortable med, og det er normalt en del af min krop, jeg godt kan lide at skjule. Men på en eller anden måde, så er det her sæt bare lidt for cute til at give en fuck for det her, så... Og så har vi den lille fine top, som sidder så fint i en størrelse small. Den kunne i hvert fald ikke have været større, fordi at den sidder til, men så tæt sidder den heller ikke til. Men jeg tror ikke, den vil falde ned i hvert fald. Så synes jeg bare, det er vildt cute. Og så kan I lige se det for jer, hvis man tog sådan en farverig taske på en eller anden farve, eller dresser det op og ned med nogle hvide accessories måske. Man kunne også smide en oversized skjorte ud over. Det kunne også give et mega, mega nice look. Og jeg tror bare, jeg er in love med det her sæt. Det fandt også i en ret cute lyseblå farve, hvis det kunne være noget. Kryds lige fingre for, at haulet her kommer til at fortsætte lige så godt, som det er startet. Næste ting, vi har via den her fine, søde, grønne nederdel. Den er fra Gina Tricot, og jeg har den i en størrelse medium. Den er bare helt plain med et lille slit elastik for oven. Og i den smukkeste grønne farve. For once prøver jeg en mini nederdel, der ikke er alt for mini til mig. Den her har en super, super god længde, hvis du spørger mig. Slidset har også en helt fin højde. Det er lige før, jeg godt kunne have kommet ned i en størrelse small. Eller du ved, det ser måske fint ud, men jeg føler, at elastikken sidder ret løst op for oven. Så det er bare, hvis man skulle være helt snatched. Wow. Helt snatched. Så kunne det godt være, at man skulle have sizet ned. Ellers er det bare en helt simpel miniskirt. Den skjuler ikke sådan super meget. Men det er jo heller ikke altid, man lige har behov for det. Og så er det bare en super god idé til at lave en masse nice outfits. Især for eksempel sådan her pink top, grøn nederdel, og så er du good to go. Skal vi ikke lige lave et 50 Shades of Green set og hoppe i den her søde, fine lille top fra Pull&Bear, som jeg har i en størrelse small. Det her er den grønne top på. Jeg synes, den er så sød med den her cut-out detalje for oven, for den er faktisk ret firkantet i snittet. Men så, I don't know, det her hul, det giver den bare lige lidt ekstra. Det gør den lidt mere sjov. Så synes jeg, farven er super, super fin. Jeg vil sige, den er selvfølgelig lidt tynd i stoffet, så man kan jo godt
ane lidt alt, hvad der foregår indenunder. Jeg ved ikke, man kan nærmest se alle detaljerne på min BH. Men man kunne selvfølgelig også bare lade være med at have BH på indenunder den. I hvert fald synes jeg, at den er mega nice, så den jo bare til en sindssygt god pris. Og jeg mener også, at den fandtes i rigtig, rigtig mange fine farver. Den næste farverige ting, jeg vil hoppe i dag, er den her fine pink satin nederdel fra Vila. Jeg har købt den i en størrelse 38, hvilket også er det, jeg normalt bruger. Det er sådan min mest normale størrelse. Jeg har ikke haft så meget held med de her før i tiden, men jeg håbede lidt på, at den her kunne redde mig, fordi overvej lige en farve. Altså, den passer i det mindste, men jeg synes ikke, den sidder så flatterende på min krop. Jeg tror til gengæld, hvis du kan finde din perfekte størrelse, den vil sidde super godt på dig. Det er i hvert fald den bedste, jeg har prøvet indtil videre, er sådan en satin midt i nederdel. Det eneste er bare, jeg synes, den er en lille smule gennemsigtig. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men jeg føler godt, man kan se mine trusser igennem. Og så fordi der er lynlås i siden, og måden, den sådan folder på med syningen, synes jeg, den fremhæver min hip dips på en ikke så flatterende måde. Den er cute, men den sidder bare ikke lige helt, som jeg havde håbet på, den ville. Men tæt på. Skal vi ikke tage den alligevel? Jeg ville så gerne have et grønt og pink sæt, så jeg tænker lige, vi prøver med en anden pink nederdel nu, hvor jeg har en grøn top på. Denne her nederdel er fra Monki. Den er i en størrelse 40, fordi jeg har været i Monki før og prøvet nogle af deres underdele, og jeg synes, de var sindssygt små i størrelsen. Den ser rigtig, rigtig, rigtig kort ud, men super fin i farven, og så er der bare et lille bitte slis foran. Det her er en stor fed joke. Jeg sagde, den var lille i størrelsen, og det mente jeg. Altså, jeg tror ikke, den fysisk kunne sidde strammere omkring min hofter og min røv. Prøv lige at se fra siden. Altså, jeg ved ikke, hvad det ligner. Det strammer min røv. Bum! Stændig ud. Jeg føler slet ikke, at jeg kan gå. Det blev i hvert fald sådan nogle små pingvinskridt. Ellers så var den faktisk ikke lige så kort, som jeg havde regnet med. Så hvis den havde passet, havde den jo været super, super fin. Men jeg ved ikke lige, hvad det her er. Altså, jeg kan ikke få den længere ned, så tror jeg, at den knækker. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for, at den skal være så lille, bitte, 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 bitte her. Den var desværre ikke noget for mig i hvert fald. Den næste underdel, jeg hiver frem her, er den her søde, fine, gule sag fra Monki. Den er i størrelse medium. Den ser lidt gennemsigtig ud, men lad os håbe. Er vi enige om, at noget af den, jeg prøvede lige før fra Monki, var en størrelse 40 og var for lille? Den her er en størrelse medium, som så er altså 38 og er alt for stor. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for det her. Der er endda elastik bagpå, du ved, så de kunne have lavet båndet strammere. Men det har de altså ikke valgt at gøre. Ellers er den super cute, super gennemsigtig, men det tænker jeg sagtens kunne klare med et par nude cykelshorts, indenunder. Det gør i hvert fald ikke mig noget, så kan jeg godt lide, at den er lavet i det her skjorte stof, der gør den sådan lidt let og luftig og hyggelig på samme tid. Det vil sige, at den ville have haft en god passform. Prøv lige at forestille jer, hvis den nu havde passet, så havde det måske været lidt kort, men vildt cute. Så desværre bliver jeg nødt til at sende den her tilbage. Men jeg vil sige, at den kunne nok godt bruges. Du skal nok helt sikkert bare tage en nummer mindre eller to, end hvad du plejer at bruge. Fordi den er i hvert fald lidt stor i størrelsen. Det her er den næste top, jeg gerne vil prøve på for jer. Det er bare en helt simpel, nuttet strop-top med sådan lidt rynke-detaljer, eller hvad man kalder det, i kanterne. Den er fra Pull & Bear, mener jeg. Nej, den er fra Bershka. Og den har jeg i størrelse ekstra small til small, fordi det er igen en af de der ribbede nogen med masser af stræk i. Her er den orange top på. Den er super cute, mega simpel. Der er volder meget stræk i den her, så det er lige før, hvis den fandtes i noget mindre end ekstra small small, at jeg kunne tage det, fordi den sidder ikke tæt på nogen måde. Så klart size down, hvis du vil have, at den skal sidde til, og det er sådan en mega blød stretch, så man føler overhovedet ikke engang, at den strammer. Og selv stropperne er der masser af elastik i, og den er bare sindssygt behagelig herpå. Altså det er lige før, at jeg hopper ind på Zalandos hjemmeside og bestiller den i alle farver, fordi den er så comfortable. Og igen til en sindssygt god pris, og det er jo bare sådan en super god basisvare at have i sin sommergarderobe, som du kan mix, matche og style med alle mulige forskellige ting. Nu skifter vi under det, og så håber vi, at vi har lidt mere held end før. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for mig. Jeg har købt endnu en nederdel fra Monki. Ikke så heldigt, men lad os håbe, at den her den er bedre. Tredje gang i lykkens gang, er det ikke det, man siger? Den her er i en størrelse 40. Den ser ikke for kort ud. Umiddelbart kunne den godt passe i taljen. Den kunne også være lidt til den store side, men den kunne også godt passe. Men lad os lige håbe, den passer over hofterne også, fordi den er altså ret sød. Vi var tættere på noget, der var godt her, end med de andre to. Når jeg har knappet den i den ene, passer den nogenlunde i taljen. Jeg ved ikke, om det er meningen, den skulle sidde, I ved, helt oppe i taljen. Fordi så er der i hvert fald lidt at give af, men den kan godt falde lidt
så den bliver lidt mere lavtaljet, og så sidder fint. Til gengæld synes jeg så, at den er lidt til den lange side, hvor det kunne måske have været pænere, at den havde været lidt kortere. Det eneste er bare, at det er jo meningen, man skal knappe den her knap. Jeg ved ikke, hvor fikst jeg synes, det ser ud, at den er åben. Så jeg tror, den eneste grund, at jeg kan passe den her nederdel over hofterne, er fordi det er en slå om. Og jeg altså, kan ikke engang tæt på at knappe den her knap. Vi kan godt lige prøve, bare for sjov. Så ser vi altså sådan her ud. Hvis nu vi siger, at knappen havde passet, ikke? Hvis så det her op havde været mindre, så havde det hele været lidt federe. Men desværre kan begge knapper ikke være knappet på samme tid, for så er det, at vi ser sådan her ud. Så jeg er bare ikke god i monkey nederdel, og det må jeg bare lære at forstå åbenbart. Jeg har endnu en slå om nederdel her. Den er hvid og her cute. Den er fra Naked. Det kan man åbenbart også få på Zalando. Og den har jeg købt i en størrelse 38. Den ser til gengæld mega, mega, mega kort ud, men det kunne være, det passede bedre. Who knows? Okay, den her er faktisk lidt speciel. Hvad jeg ikke vidste var, at det var shorts. Men noget af det lød over meget, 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 meget røvkorte shorts. Altså, de dækker ikke engang mit balle. Så det ligner faktisk bare mormortrusser. Skørtet her forfra er en okay længde. Det eneste er bare, at det jo er sådan lidt små gennemsigtigt, fordi de er sådan noget chiffon, så man kan jo se ind under, hvor korte shortsene er. Jeg ved ikke lige, hvor meget det er mig. Jeg vil sige, forfra er den faktisk ikke så slem. Jeg kunne godt finde på at gå med det sådan her. Men det er lige så snart, man vender sig om. Man kan se, hvor virkelig kort den er. Både det her chiffon skørt, der går ud over meget kort, men også indershortsene, der som sagt ikke engang dækker min røv. Men jeg er sikker på, hvis man er lidt mere petit end mig, at den her nederdel shorts, hvad du nu vil kalde det, er super cute. Jeg har lige få nederdel endnu, så har vi nogle mega fede suit pants til jer, og en kjole, og et mega lækkert jakkesæt. Så hang on, hvis du har set med indtil nu, så please kommenter et, lad os sige, orange hjerte ned i kommentaren. Og så please også fortsæt med at se resten af videoen, for der er nogle mega, mega gode ting, der er tilbage. Jeg tænkte lige, at jeg vil hoppe i den her Cutie Pie af en nederdel. Den er fra Vila og er i en størrelse 38 i det her mega, mega søde blomsterprint. Så lige en super sød sommer nederdel. Er den ikke fin i det her print og så med flæserne og det hele? Jeg synes, den er så sød. Det eneste er bare, at jeg faktisk godt tror, at jeg kunne have været i en 36, fordi hvis I ser, så sidder den lidt løst her, hvilket er sådan lidt smagetærende. Der er jo elastik bagpå, så der er masser at give af, så jeg tror, at den ligesom havde siddet lidt pænere, hvis den kom sådan lidt mere stramt ind i taljen. Men ellers har den en god længde, den er kort, men ikke for kort. Og så farven bare mega sød. Ja! Sidste nederdel for det her haul er den her søde blomstrede slå om sag fra Cotton On. Den har jeg i en størrelse medium. Jeg skulle til at sige noget mere, men jeg tror, hvis ikke der er noget mere at sige om den her. Lad os bare prøve den på. Den her nederdel er super sød og en god basis at have i garderoben. Den er virkelig behagelig at på. Ikke for kort, ikke for lang. Det er altid dejligt, man slår om i flæk. Det er altid dejligt, man slår om effekteklæder. Det er altid dejligt, man slår om i flæk. Wow! Det er altid dejligt, man slår om effekteklæder de fleste mennesker. Der er endda syet to knapper ind her, til når man lukker den første gang. Jeg har min i den inderste, og der er altså stadig godt med plads i, vil jeg sige. Så jeg kunne nok godt have brugt min størrelse small i stedet for medium. Jeg kunne heller ikke stramme båndet her mere, men ellers er det smartere ved at slå om en del, at du jo kan justere dem. Men jeg har strammet den så meget, jeg kunne, og den kunne godt have været mindre. Men ellers så er den altså virkelig, virkelig, virkelig fin, og kan altså klart anbefales. Så er vi endelig nået til bukser. Prøv lige at se den her mega fede grønne farve. De her white leg jeans. Få at se, de er fra Bershka. Jeg har taget min størrelse 38. Og de ser perfekt lange ud i længden. Jeg mener faktisk også, der var en matchende blazer til, men den var det, så jeg udsolgt, da jeg købte det her hjem. Men hvis nu bukserne passer godt, så kunne det være, at man skulle holde lidt ekstra øje med, om den måske kom back in stock. This is the pants. De passer spot on. Altså overvej en waist. De sidder helt perfekt. Jeg kan godt lide, at der stadig er bæltestropper i, så hvis de ikke gjorde, så kunne man ligesom tage et bælte i, hvis det var det, man ville. Der er lige lidt tråde her, jeg lige skal have klippet af, men det går nok. Jeg kunne godt have ønsket mig lommer også, men på en måde er det også ret, de ikke er der, fordi tit så giver de en lidt underlig form her til hofterne, men de sidder i hvert fald til rundt om. Lad os bare blive enige om det. Jeg synes, de sidder udmærket bagpå. Jeg havde ønsket mig måske, at de var en lille smule mindre wide leg, men det ved jeg jo godt, at en del af lukket, så var det mere flatterende til mine brede hofter, men jeg overvejer lidt, om man skulle beholde dem alligevel, fordi jeg synes, de er lidt cool. Længden er sådan helt perfekt til mine 1,74 meter lange krop. Jeg ved ikke, hvis jeg går helt tilbage, kan man så fornemme længden måske? I don't know. Jeg ville faktisk godt ønske mig, at de var sådan de der, hvor de rørte jorden, når man ikke havde sko på, fordi jeg synes, det ser lidt mere sejt ud, når man så har sko på. Men det var jeg mega, mega, mega glad for. Jeg har lige et par bukser mere nu, hvor jeg har jer i denne her højde. De er fra Pull & Bear, og jeg har købt dem i en størrelse medium, så jeg håber lidt, de fitter ligesom dem, jeg har på nu. De er til gengæld bare i en cremefarve.
farve, så jeg tror faktisk, det er de eneste sådan neutralfarvede ting, jeg har købt i det her hår. Så vær lige stolt af mig, tak. Her har vi det lyse par bukser. De er super fine. Der er lommer i dem her. De har også en perfekt længde. Til gengæld kunne jeg godt have ønsket mig, at de var en tand mere højtaljede. Bare sådan, det ved jeg ikke, jeg synes, det bliver flatterende til min krop. Men hvis du ikke er til det lige så høje højtaljede, så de er måske gode til dig. Igen, sindssygt behagelige at have på. Der er ikke bæltestrop i den her til gengæld. Og den sidder lidt til den løse side og gaber lidt om bagved. Jeg vil sige, jeg kunne nok godt bruge dem, men sådan, den er ikke lige så snatched som det andet på bukser. Og jeg ved ikke, om jeg har sagt, men normalt så svinger jeg faktisk mellem medium og large i bukser. Så jeg har taget dem her i en medium. Det er bare, når du selv kigger på størrelse, så have det i mænden eventuelt. Nu er jeg altså kommet i kjole mood, så lad os da hoppe i den her fine, skønne, blomstrede sag fra et mærke, der hedder Even and Odd. Den har jeg købt i en størrelse 38. Den her kjole er sindssygt nuttet. Jeg kan vildt godt lide printet, den er lavet i. Det er virkelig, virkelig fint med de her blå blomster og nogle små grønne stilke. Til gengæld vil jeg sige, at den er ret lille her hen over brystet, selvom der er smuk i ryggen. Så giver den så ikke så meget her foran i forhold til ærmerne. Så jeg vil klart sige, at hvis du har større barm, så size op. Men ellers er den super fin. Jeg vil også faktisk ønske, hvis det stod til mig, at den sad lidt længere nede. Men det er lidt svært at trække den ned, når den er så lille. Så den havde lidt mere low cut. Og så at syningen her sad lidt mere Italien, for den sidder lidt højt op på mig. Men igen, det er sådan en smag og behag ting, men jeg er helt vild med slisset. Og så elsker jeg bare den her slags kjole, altså med det her søde snit. Det kan bare virkelig, virkelig noget. Super hyggeligt, og det giver bare sådan rigtig gode picnic vibes, og det kan vi godt lide. Så er der kun et sæt tilbage, og det er et smukt orange jakkesæt fra Bershka. Jeg har taget bukserne i størrelse 38, det er også wide leg, så kryds lige fingre for, at de sidder lige så godt, som de grønne bukser gjorde. 20 år senere, og jeg har endelig pakket jakken ud. Jeg har købt den i en størrelse small, fordi den havde et oversized fit, lignede det. Og det er jeg faktisk glad for. Jeg stod mellem at købe en small og en medium, så var det så small, der kom tilbage på lager først, fordi det bliver hele tiden udsolgt, den her blazer. Så it looks good so far. Lad os lige prøve det på. Så har jeg fået suitet på, og se lige, hvor nice det sidder. Jeg har kæmpe optur på lige nu. Jeg har let efter et favorit suit. Så længe man uden halv. Blazeren har en super fin pasform. Den vil godt være ret åben, så jeg ved ikke, om den her måske var lidt for risky at tage på til. Men ja, den er i hvert fald nice. Du kan selvfølgelig også vælge at lukke den med den her knap foran. Jeg vil sige, at den havde måske nok passet mig lidt bedre i en størrelse medium, fordi så havde den nok holdt sig lidt mere lukket. Og ærmerne havde måske været en lille smule mere lange. Men jeg synes egentlig, at det er fint nok, at man også kan lige smøre den op. Det kan også noget, ikke? I hvert fald, så er den cool, og man kan selvfølgelig også bruge sættet hver for sig, så bruge blazerne alene og bruge bukserne alene. Og apropos bukser, skal vi så ikke lige snakke om dem, der er lommer i den her model, så den er faktisk ikke magen til de grønne. Der er i hvert fald bæltestropper i, og vil jeg se, hvor godt den passer hele vejen rundt. Det vil sige, at lommerne giver lidt ekstra stof og krøl og fyld heroppe foran, hvilket man måske godt kunne have undværet, men jeg synes faktisk, at det er helt udmærket, og så er de på en eller anden måde lidt mere wide leg end de andre ned i bunden, og så er de faktisk også lige den hver 1-2 cm længere end de grønne, hvilket jeg lidt havde håbet på, så det er optur. Og ja, jeg synes bare, det er røv nice, det her sæt, og jeg glæder mig sindssygt meget til at have det på. Det får i hvert fald kæmpe thumbs up herfra. Mit hår ligner det godt nok noget, der er løgn efterhånden. Det var simpelthen alt for mit Zalando-haul for denne gang. Jeg håber, I har nyt at se med. Please knit thumbs up, hvis du godt kunne lide den, og kunne tænke dig at se flere haul-videoer som denne her. Skriv gerne i kommentaren under, selvfølgelig et orange hjerte, som jeg sagde, hvis du har set med helt til nu. Og også gerne, hvilket item af de her, der var din favorit. Jeg kan vildt godt lide det pinke sæt, det orange sæt og det grønne sæt, jeg prøvede helt i starten. Det må være mine favoritter, men fortæl mig gerne dine favoritter. Og så abonner selvfølgelig, hvis ikke du gør i forvejen. Det vil betyde rigtig meget for mig. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej!